Jeg valgte at gå på 10 Campus, fordi jeg godt kunne tænke mig at forbedre nogle ting, inden jeg startede på gymnasiet. Og det var blandt andet, at jeg ville blive lidt mere moden, og så ville jeg turde markere mig lidt mere i timerne. Nu går jeg så på gymnasiet, og jeg synes, jeg har fået en hel del ud af at gå i 10. klasse, i og med, at jeg har fået en masse selvtillid at gå på mod. Jeg synes også, jeg er blevet bedre til at markere mig, og jeg synes, jeg er blevet bedre til at diskutere, fordi jeg også har fået mine egne holdninger.